Der sidder 2, 4, 6, 7 børn, og de spiser rugbrødsmadder med skiller ugle og Emma er også en aldersgruppe af forældre og medlem af bestyrelsen her i institutionen. Det er jo sådan, at til næste år, så kan der blive stille på samme tidspunkt i morgen her på fritidshjemmet, fordi Københavns Kommune overvejer, at der i morgenåbningstid her på et fritidshjem som det her. Det er vi ked af. Hvorfor? Det er det jo selvfølgelig, fordi vores fokus er børnenes trivsel og tryghed i en svær hverdag. Og der er morgenen bare et særligt sårbart tidspunkt. Vi har alle sammen travlt om morgenen og fræser ud af døren. Og så er det så vigtigt, at børnene kommer ned et sted, hvor der er trygge rammer, så de kender de voksne, de kender de team. Og hvis den her morgenåbning bliver fjernet, så skal børnene ræse rundt 3 forskellige steder i løbet af en dag. Det synes vi simpelthen ikke er rimeligt at tilbyde børn. I har inviteret københavnske politikere herned for at fortælle dem om de problemer, I mener vil opstå, hvis man sparer på lige præcis det her område. Hvad regner I med at få ud af det? Jamen, altså, man kan sige, nu har vi inviteret en her i dag, og vi er super glade for, at hun er kommet herned. Og det er en grund til det, det er, at vi gerne vil vise Møllegade, og hvor dejligt her er. Og det er en lille institution, og så åbenlyst velfungerende. Men med de besparelser, der er på bordet lige nu, med sammenlægninger og rationaliseringer, der er det simpelthen ikke sikkert, at vi overlever. Så der vil vi gerne vise, at det er så vigtigt, at vi sørger for, at der er både er små og store institutioner også i fremtiden. Og Helle, det er dig, Iben Line Radje. Godmorgen. Du sidder her på den anden side af det lave bord, og du sidder også i børne- og ungdomsudvalget for SF. Spare, det skal jo, men hvorfor skal det til over morgenåbningen eksempelvis her? Som du selv siger, så har vi en opgave, der hedder, at vi skal finde 350 millioner kroner, selvom det er meget problematisk. Fordi der er underskud i vores børneområde. Vi har siddet og kigget på en liste over alle mulige mennesker i kommunen. Og det siger nok mere om den liste, end det gør om det her, at vi så fandt ud sidder du over for Nanna Hansdar, der er forældre, der fortæller om, hvad det vil betyde, hvis vi ikke har sådan en gør det ind. Det vil altså gerne løbe frit. Det vil gerne blive her. Er det kameraet? Er det kameraet? Det vil gerne blive her. Ja, det vil gerne. Vi har nogle budgetforhandlinger, vi prioriterer meget og skal tage tilbage. Det håber jeg, at vi er trukket tilbage. Og så må jeg også Så vil jeg godt lige tænke mig at spørge dig til sidst, at Hans, pengene skal jo findes et eller andet sted. Hvis ikke de skal tages her fra morgenåbningen i Møllegade, hvor skal de så tages? Altså, vi ved jo godt, at børne- og ungdomsudvalget sidder og skal vælge mellem pest eller kolera. Og det har vi selvfølgelig forståelse for. Vi har heller ikke nogen kanin, de kan trække op af hatten. Men vi mener, at man er nødt til at se på det her område bredt. Det mener ikke noget, at børne- og ungeområdet, som i forvejen kører med en model, som giver dem underskud hver eneste år, skal finde pengene selv. Det her må være en opgave for hele kommunen, eller også må vi simpelthen have et regeringsindgreb, som kan sørge for, at der kommer nogle flere penge til området. For dig, der fortsætter kampen i hvert fald for at bevare morgenåbningen, og Iben, du skal til møde om budgetforhandlingen kl. 13. Vi skal begge to have tusind tak, fordi I stillede op.